Den offentlige sektor står over for store udfordringer de kommende år. Flere ældre og samtidig færre hænder til at løse opgaverne. Derfor har vi i Welfare Tech-regi udviklet 24 velfærdsteknologiske koncepter, som vi mener kan bidrage til at løse de mange opgaver. Perspektivet i velfærdsteknologi er faktisk enormt, og efter min opfattelse er det faktisk større end perspektivet i for eksempel vindteknologi, som også er en fin ting, men velfærdsteknologi er faktisk meget større. De 24 koncepter er udviklet i et tæt samarbejde mellem erhvervsfolk, videnspersoner og brugere i den offentlige sektor. Den brugerdrevne tilgang sikrer, at koncepterne imødekommer den offentlige sektors behov for løsninger. Løsninger, der kan afhjælpe behovet for arbejdskraft, øge kvaliteten i sundhedsvæsenet og give borgerne et sundt og aktivt liv. Robotten James her kan hjælpe ældre og gangbesværede med at flytte ting rundt i hjemmet. Eksempelvis flytte en kop kaffe fra køkkenet ind i stuen. Fordelen ved James er, at det er en meget, meget enkel løsning, som løser måske 70-80% af de opgaver, du har i hjemmet i dag, uden at den egentlig prøver på at tage opgaverne fra dig. Robotten kan selv navigere rundt mellem forskellige stationer i hjemmet, og samtidig bygger den på en simpel og enkel teknologi. Det nytter ikke noget, at tingene er meget komplekse, fordi så kan de ikke bruges, og de går meget nemt i stykker og skal serviceres, og det er svært for brugeren at anvende dem. Vi tror på, at James øger livskvaliteten for ældre og handicappede ved, at den kan gøre dem mere selvhjulpne. Den aktive genoptræner er en slags avanceret rollator. Teknologien er inspireret af en såkaldt Segway. En Segway har den egenskab, at den har 2 hjul, og den holder balancen. Der er simpelthen et gyve i det her produkt her, der sikrer, at den hele tiden er i balance. Det betyder, at den aktive genoptræner kan hjælpe brugeren over eksempelvis en fortovskant, som ofte er et problem for en almindelig rollator. Dem, der kan bruge det her produkt her, det er eksempelvis dem, der har haft hoftebrud. Det kunne være mennesker, der har været udsat for en hjerneblødning, har mistet noget balanceevne. Det kan være ældre mennesker, som typisk er ude for nogle af de her skader her. Den aktive genoptræner er i modsætning til en almindelig rollator ikke kun et hjælpemiddel, men en kombination af et hjælpemiddel og et træningsredskab. Perspektivet i det her produkt her er, at brugeren selv kan være med til at genoptræne, og selv kan træne, når der vedkommende har behov for det og har mulighed for det. I Welfare Tech ønsker vi at realisere de 24 koncepters erhvervspotentiale og skabe en effektiv velfærdsindustri i Danmark. Derfor er det vigtigt for os at matche koncepterne med de rigtige virksomheder eller iværksættere, der ønsker at etablere sig inden for velfærdsteknologi. Vi har et erhvervsliv med mange små og mellemstore virksomheder, som relativt let kan komme ind på en lille nicheområde og gøre noget ved det. Vi skal jo ikke mere leve af at fremstille produkter uden stort videnindhold. Det er allerede flyttet til Kina. Vi skal leve af at fremstille og udvikle og sælge, servicere produkter med stort videnindhold. Og lige præcis velfærdsteknologiske produkter, det er i den kategori. Den fynske iværksættervirksomhed Norvel producerer udendørs fitnessudstyr. Her er de opmærksomme på behovet for nytænkning i sundhedssektoren. Vi ser et meget stort potentiale. Vi kan jo se, at der kommer flere og flere ældre til, ikke bare i Danmark, men i hele verden. Og derfor er det vigtigt, at der er nogle muligheder for de ældre at holde sig aktive og i form. Vi vil jo sige, at der er et stort potentiale, som ligger derude i fremtiden, men det er jo ikke sådan lige til, vil vi sige til andre, at det kræver jo mandsmod. Men der er et stort potentiale, det er sådan, vi ser det. Og der er muligheder, men man er også nødt til at virkelig at definere, hvad er det, man skal helt præcis lave. Hospitalsenge, som vi kender i dag, er primært udviklet til patienterne og ikke til de sygeplejersker og læger, der arbejder rundt om sengen. Derfor har Force Technology udviklet denne seng. Sengen har en fleksibel side. Den kan simpelthen klappe ind.
Der er en stor fordel for sygeplejersken eller plejepersonalet, som kan komme tæt på patienten, og dermed ikke skal stå og bukke sig ind over sengen i en uhensigtsmæssig arbejdsstilling og få overbelastede knæ og belastede ryg og ondt i armene og risikere nedslidningsskader. Den anden fordel er for patienten. Patienten vil opleve en større tryghed ved, at plejepersonalet kan komme tæt på, og dermed også bedre kan fysisk hjælpe patienten under plejeopgaverne. Tanken er, at sengen i fremtiden skal erstatte de mere traditionelle senge rundt om på landets sygehuse. At der bliver bygget supersygehuse i Danmark, de skal udstyres med senge, og så kan man lige så godt vælge en seng, der har multiple funktionaliteter helt fra starten. Ældre skal dyrke mere motion. Det er afgørende vigtigt for, at de kan klare sig selv længere uden hjælp fra det offentlige. Det er tankerne bag de udendørs levepladser. Vi har udviklet nogle træningsredskaber, som skal være motiverende for ældre til at dyrke motion. Træningsredskaberne kan bruges til genoptræning og individuelle forløb, men tanken er, at motion er bedst i fællesskab med andre. Det motiverer. Det har vi fundet ud af ved kortlægning, og man ved det fra andre typer motionsadfærd i andre aldersgrupper, at hvis du har mulighed for at være sammen med andre om det, eller endda er forpligtet på et møde, du har aftalt, så får du også motioneret mere. Jeg forestiller mig, at der i hvert fald er latter, og gerne latter fra flere generationer, fordi det er bygget op på den måde, at der er lidt en leg og et spil og et muligt konkurrenceelement, hvis man ønsker det. Det kan give noget liv, for eksempel i parker, i byer eller i boligområder, hvor der er nogle fællesarealer. Her er 24 rigtig gode idéer til ting, man kunne gøre. I har nogle kompetencer. Find den idé, som ser bedst ud. Ring til Welfare Tech og gå i gang med at få det gjort. Du kan læse mere om alle de 24 koncepter på welfaretech.dk.